Velkommen her på TV Fritid til Nordjysk Lokalfodbold afsnit 2. I dag der har vi simpelthen Lasse Ørnberg med i studiet, og vi har også sportschef fra Vejgaard, Søren Andersen. Vi skal snakke om den kommende Danmarksseriesæson, kigge lidt på, hvad der er sket, og selvfølgelig afstemme forventninger. Tror vi på, at Vejgaard rykker op i 3. division? Tror vi på, at Nørresundby kan overleve? Og hvordan tror vi, det kommer til at gå OB, nu vores Gyldestad har fået kontrakt med førsteholdet i OB? Det bliver nogle af de emner, vi skal snakke om, men vi skal generelt set afdække Danmarksserien her fra Nordjylland. Så kig med her nu, mens at Søren Andersen og Lasse Ørnberg blinder op for et fedt program her på TV Fritid. Velkommen til Nordjysk Lokalfodbold her på TV Fritid, og vi har selvfølgelig sportschef Søren Andersen i studiet i dag, og spidsangriber Lasse Ørnberg ude fra NFB. Og vi skal snakke lidt omkring det efterår, der lige har været, men vi skal specielt kigge fremad mod foråret. Så skal vi quiz lidt, og vi skal snakke lidt transfer. Jamen Søren, kan du ikke lige fortælle lidt omkring, sådan, hvad der egentlig sket siden efteråret til nu ude i Vejgaard? Jamen det er jo, at det har været en lidt kortere ferie, de har haft, og det har både været godt og skidt, men vores efterår har jo været mere end godkendt. Mange sejre, mange mål og mange point. Og så selvfølgelig det, vi gik efter, det var jo at ende i toppen af rækken, så det har været rigtig godt ude i Vejgaard. Og man kan sige, I fik jo ikke den her oprykning her i sidste sæson, så hvad ændrede sig så sådan fra sidste sæson til den her sæson her? Hvad er det, I ligesom har lagt på i det her efterår? Alle andre. Undtagen lige Lasse Ørnberg og Co., de vil jo sige, at rækken er blevet dårligere, end den var sidst. Ja, med nogen hold, men jeg synes jo ikke, at kvaliteten har været dårligere. Men Holstebro er væk, og Ringkøbing er væk. Det er to gode hold, men en rykker op, og den anden havde jo selv valgt at komme over i en anden kreds. Så det kunne vi ikke rigtig gøre noget ved, men jeg synes, at det har været rigtig fint. Og Lasse, men vi hopper over og kigger lidt på NFB og på dig. Hvordan har den her optakt været? Du har spillet en masse futsal. Ja, ind over vinteren her. Mm-hmm. Ja. Og så startede vi op i januar. Jeg tror, det var den 18. januar, vi startede op igen. Og så er det ellers bare kørt på der lige siden. Vi har haft crossfit hver mandag. Og så to gange træninger, altså hvor vi er ude på banen og træne. Og så har vi bare lidt kørt på der med en ny træner, Kasper, som har gjort et fint indtryk indtil videre, synes jeg. Jeg kan se, at hans måde at spille fodbold på, den passer godt til de spillere, vi har i vores trup. Og så har vi spillet nogle fine træningskampe, hvor vi har lært af vores fejl og snakket om dem og prøvet at bygge på, hvordan vi kan forbedre som hold. Og så har vi fået et par fine spillertilgang til truppen, som kan gå ind og styrke vores trup ret godt her til det kommende forår. Så hvad har sådan ændret sig sådan i forhold til måden, I vil spille fodbold på, gribe kampen an på? Jamen jeg vil sige, at vi har jo en masse spillere med rigtig meget temperament i vores trup og energi og ligesom gå på mod. Og det har vi lidt trænet ligesom at få, så vi bruger det på noget godt på banen, i stedet for det bliver til mundhugges med hinanden og sådan. Og så vil jeg sige, at vi går over og spiller lidt mere possession form for spil. Førhen imod spiller vi meget. Du ved, lidt ned i hulen, og så fik vi bolden, og så kørte vi omstillinger op. Hvorimod nu prøver vi at få lidt mere ud af huden, det med at tørre at spille den ud bagfra, og spille på færre berøring, og ligesom, ja, gør det nemme, flytte bolden og få modstanderen til at løbe. Og, ja. Og hvad bliver din rolle på det her hold, ifølge cheftræneren? Ja, min rolle, det bliver faktisk en lidt fri rolle, kan man godt sige, som angriber. Altså, nu har vi nogle fine spillere, som bliver ligesom. Vi har to kanter, som bliver nogle form for mellemrumspillere næsten. Tier og kanter, kald hvad du vil. Og der bliver min rolle ligesom at tage dybden i truppen, altså, eller tage dybdeløbende og komme i bagrummet på modstanderne og ligesom gøre plads til, at de her mellemrumspillere kan komme ind og spille. Mm-hmm. Og så bliver det også meget, altså jeg skal være en spilstation. Spille bolden ind på mig, lægge den af på en af de kanter, tiger, der kommer på tværs af banen, og som lige ligger videre til den næste, og jeg kommer med i feltet og sådan. Så jeg bliver lidt mere involveret i opbygningsspillet, kan man godt sige. Det er ikke så meget. Det bliver ikke bare ren omstilling, hvor jeg skal stå klar og så bare løbe i dybden. Ja. Hvordan har du det med det? Det er jeg faktisk glad for. Jeg synes her, det senere år, jeg har spillet ude i NFB, der er blevet en lidt mere teknisk fodboldspiller, end jeg var i starten, da jeg kom til. Der var lidt mere ro og lidt mere boksspiller, hvis man kan sige det sådan. Jeg er selvfølgelig stadig, jeg har en høj statur og en fin størrelse, og jeg vil stadig reagere som en fin boksspiller, men mine tekniske egenskaber er blevet forbedret med, ja, for jeg er nok
det er noget bedre træning, end jeg var vant til, hvor jeg spillede i KFM før. Og sådan, det har bare udviklet mine tekniske færdigheder. Den rigtige retning, og ja, det gør, at jeg føler godt, at jeg kan være med på det spil. Hvordan ser du Lasse Ørnberg som fodboldspiller sammen? Jamen, som Lasse selv siger, han kom jo ud fra KFM, hvor han også har scoret en del mål. Men han er jo den her, der er blandt omskolet fra midterforsvar til at blive targetangriber. Og jeg er fuldstændig enig med Lasse i, at Lasse det første år blev brugt meget til at løbe i dybden. Fordi der var, som også Lasse nævner, der var ikke så mange boldspillere. Det var ikke så meget teknisk. Ja, det har heller ikke været for vores side, men der blev bare slået en lang violin, og så skulle Lasse jo ligesom løbe efter den. Og jeg tror, at det bliver sindssygt godt for NFB, at Lasse han kommer mere med i spillet, fordi at han er dygtig med bolden, men han er også god til at placere sig, og så han er jo en høj fyr, så han kan også godt skubbe folk væk, altså på den gode måde, og så når han får den, så hjerner han den bare ind. Så det er jo derfor, han har scoret væk. Er det 10 eller 11 mål, der kommer op? Det er 11 i den her. Altså. Ja, lige præcis. Så der, det er godt for NFB. Skal vi måske kigge lidt på NFB-transfers, nu når vi snakker NFB? Kan du afsløre lidt omkring, hvilke spillere, der er kommet ind og ud af truppen måske for os? Ja, vi har fået en tilgang af en, der hedder Philip Hartmann, som vi også har spillet futsal med. Ja. Som kommer faktisk ud fra KFM, og en, jeg har spillet sammen med i AaB i mange år, inden jeg skiftede væk fra AaB. Og der var han så skiftet til KFM, så han har spillet ud i KFM i et år til halvandet år, eller sådan noget, før jeg skiftede derud. Han er kommet til, og han agerer nemlig som en af de her 10'ere kanter. Så har vi fået en, der hedder Mathias Mølgaard fra, jeg mener det er Ulsted, som også er en fin spiller, der er kommet ind i vores trup. Og vi har generelt fået forstærket sådan vores trup i forhold til, at vores niveau til træning også er højere, så vi kan skubbe hinanden noget mere. Mm-hmm. Så har vi faktisk også haft et par eller nogle folk, der enten er blevet eller stoppet i truppen, eller er blevet rykket ned på vores andet hold, for ligesom også at styrke vores andet hold og sørge for, at de også er konkurrencedygtige. Fordi nogle gange så var der nogle spillere, der faldt lidt ud til træning, eller det skabte i hvert fald nogle gange noget dårlig stemning i blandt truppen. Og så tror jeg, der blev vurderet også nu her med nye træner, og sådan at det var sådan, at vi kom til at gøre det for os at vise, at vi er også en trup, der vil fremad, og det skal være... der skal være høj kvalitet på til alle træninger. Mm-hmm. Så jeg vil sige, vi har haft en del spillere med til prøvetræning også, og sådan, som har overvejet det, men så er der nogen, der er faldet fra. Mm-hmm. Så det er sådan, det er der, vi er nu. Ser du jer som et styrket hold efter den her vinter her? Er det et stærkere NFB, der møder op til første turneringskamp? Ja, det synes jeg faktisk. Jeg synes, at og det vil jeg også gerne give Kasper, vores nye træner, der er noget cadeau til ham, fordi det er også den måde, vi begynder at spille fodbold på. Jeg tror, det passer bedre til folk, det her med at have bolden lidt mere, og ikke bare løbe rundt efter bolden hele tiden. Og ja, så Philip der og Mølgaard, det har været nogle fine tilgang til truppen. Altså, de er nogle fine spillere. Jeg har sådan et spørgsmål, og måske en lille smule udfordrende her, men jeg kan ikke lade være med at stille det. Ved du, hvordan AaB egentlig de har det med, at nu valgte du ligesom at forlade dem, fordi de ikke ville lade dig være angriber, og nu er du så blevet den her sådan... succesfulde angriber i Danmarksserien, og de faktisk godt selv kunne nok have brugt dig på toppen, kunne jeg forestille mig. Altså, hvis de kunne hente dig ind, ville jeg antage, at de ville gøre det med 11 mål. Hvordan har du det med den, og ved du, hvad de går og tænker om derude i? Jamen, jeg tror, de har en... Altså, jeg tror, min mål, de taler for, at der er jo mange klubber i Danmarksserien, der er interesseret i at få mig til deres klub. Og så ved jeg, at jeg kender Kasper gennem min tid i AaB. Jeg har spillet nogle kampe som midterforsvar under Kasper, da de spillede i Jyllandsserien. Altså, jeg kender Kasper, så jeg har haft lidt snak frem og tilbage med ham, men det, altså, han siger jo til mig, at de kunne godt være interesseret i mig, men der har ikke været mere der. Mm. Så jeg går, altså, han har i hvert fald sagt til mig, at han var træt af, at han ikke havde sagt ja til, at jeg måtte spille angriber dengang. Ja, jamen, det var også det jeg fiskede efter, det kunne jeg godt forestille mig. Ja. Så lad os vende fokus til jer i Vejgaard igen. Du siger, det har været lidt en interessant opstart her. Hvad er der sket ude i Vejgaard med spillerne? Hvem har I, der kommer ind, og hvem forlader holdet? Altså, siden sidst er jeg også blevet en sportschef for hele A-truppen, så det vil sige, det er cirka 40 spillere. Men jeg kan jo i hvert fald af afgang, der, nu ved jeg ikke lige om, men Patrick Bjørkman. Det er rigtigt, ja. Han er jo røget over til NFB, ja. Fordi han startede jo, dengang han startede i Vejgaard, der startede han jo sådan set med at være med på anden division dengang. Men der
kom rigtig mange gode og dygtige spillere til, og så er Patrick røget lidt ud af kulden på førsteholdet, men han blev jo årets spiller sidste år på Jyllandsserien. Og han ville gerne spille Danmarksserien, og jeg sagde også til ham, at det ene sted, han skulle spille Danmarksserien, hvis det ikke var hos os, det var selvfølgelig i NFB. Og det er ikke, fordi jeg er sådan anti-OB, men jeg synes bare ikke, at det her med, at det er et andet hold, som ikke kan rykke op, eller rigtig har noget at spille for, så gav det mere mening, at Patrick kom over til NFB. Så det er ikke en afgang for førsteholdet. Men så har vi Kasper Kusk, den falske Kasper Kusk. Han er simpelthen valgt ikke at han er startet op, men han kan ikke få det til at hænge sammen. Så han kunne godt se, når de andre skulle træne 3 gange om ugen, og han kørte for Viborg der, så kunne han ikke få det til at hænge sammen. Så han ender nok ned i Kjellerup eller andet. Så kan han jo måske være med til at redde dem. men ellers så er det John. Han er tilbage til Færøerne, efter han er blevet far sammen med hans færøske kone. Men så har vi så fået 2 nye færøer, eller færing hedder det så. Den ene, han har lige spillet, han har været i de 2 bedste klubber på Færøerne i deres første division. Så det ene er Niklas, og han er meget, meget god kantspiller og sindssygt hurtig. Og så en, der hedder Axel også, som også har spillet på en af de bedste klubber der. Men den biggest, det er jo transfer, eller man skal sige tilgang, det er jo Max, altså Max Møller. Han er klar igen. Han er sindssygt god. Hvem er Max Møller for folk derude, der ikke ved, hvem Max Møller er? Jamen, Max Møller har været med til at spille Jammerbugt i anden division og top anden division, og været med til at køre mig op i første division. Første division, der var han bare så meget skadet, at han ikke kunne bidrage der. Og så har han spillet i efteråret på Jetsmax, Jylland Serie 2. Også med en blandet succes, men nu har han trænet ud også her lidt i efteråret, og så også hele opstarten. Og han har jo de her, det ved Ørnberg også, når man lige har været ud et stykke tid, så får man de her følgeskader og sådan noget. Så det er det, han har nu. Men nu har han lige scoret i en træningskamp, og så skal han starte ind i morgen mod Holstebros ved at det 3. divisionshold. Mm-hmm. Og så har vi fået en, der hedder Ulrik, nu nævner Ulsted, men så nævner jeg Støvrings CR2, har vi fået en fra en af Ulrik, som har spillet på Silkeborgs U19 Liga højeste også, men har bare spillet noget for sjov fodbold i Støvring. Han ser mega spændende ud. Og så har vi fået en, der hedder, eller jeg mener, han hedder Abraham op fra Sæby, Jylland til os. Eller det er så, de så røde. Ham kender jeg godt, ja. Jeg har spillet med i Åben. Ja, lige. Nå, okay. Ja. Så han fortæl os lidt om ham så. Ja. Hvad kan du fortælle om ham? Jamen, det er lang tid siden, faktisk. kan du bare sådan sige lidt om, hvad for en fodboldspiller han er? Jeg husker ham som en meget fysisk stærk midtbanespiller. Ja. Især sådan hans atletiske evner er meget, meget høje, synes jeg. Hans tekniske færdigheder, synes jeg lidt, måske manglede lidt, men det var helt klart noget, man kunne se, han godt kunne bygge på. Altså, han var en fin spiller. Ja. Han er i hvert fald en god træningsspiller for os. Og det er ikke lige DS, altså, han kommer på nu i hvert fald. Men han, eller dem, vi har fået, det har været rigtig fint til der. Så er I forstærket? Eller hvordan ser du det? Altså, nu snakker jeg med Polle og Nico i går, og så vi mener jo, det er sådan lidt det status quo i hvert fald. Men vi tænker, at Max, hvis han kommer i drev, så er det i hvert fald et plus. Mm-hmm. Og så kan han måske erstatte den falske Kasper Kusk på kanten? Ja, men jeg tænker også, at Junes og Storevang og Lasse Jensen, de står og kigger sig lidt over skulderen lige nu i hvert fald. Mm-hmm. Mm-hmm. Interessant. Men vi kan godt bruge Lasse, så det er ingen problem i hvert fald. Jamen, det er jo det. Det kunne være det næste spørgsmål. Det er, hvornår, hvad mangler Lasse her, hvis han skulle på Vejgaard-holdet, hvis du skulle sige det sådan udefra? Hvis du skulle komme med dine kompetencer og kigge, er der noget? Jamen, altså, Lasse mangler jo ikke noget. Altså, jeg har jo forsøgt at få solgt ham til nogle andre klubber også. Jeg har da også sagt til Skive, hvorfor kigger de ikke på Lasse Ørnberg? Holstebro har jo ligesom kontaktet Lasse, og der var lidt langt, og det kan jeg også godt forstå. Ja. Thisted også, altså. Men jeg ved ikke, Lasse ved også, hvor langt der er til Thisted. Så der skal også lidt håndører på bordet, men altså, og jeg havde også anbefalet Skuldsted op til Thisted, før han så fik kontrakt, men de var ikke hurtige nok. Men selvfølgelig Lasse, altså, ikke engang på et, eller ikke bare også på et Danmarkshold, være en pynt, men 3. division og 2. division kører også godt, hvis han kan fortsætte den udvikling, han er i gang med. Men jeg synes, det er mega klogt, at den plan, der er for Lasse over i NFB, han bliver ført langsomt frem, og så han bare skal score en masse mål, og så bygge på, som han selv siger, på hans spil. Så, jamen, så hvis han gerne vil, ligesom vores Lasse Jensen, har været til prøvetræning i Hobro, og de var rigtig glade for ham, og nu har han fået en agent også. så det er den pil,
eller ja. Pilen peger den vej for Lasse, hvis han selv gider. Og jeg kan høre, at han siger i hvert fald, at han er ambitiøs i forhold til, at han ikke går i byen og sådan noget så meget. Og det er også vigtigt, hvis de gerne vil noget, de unge mennesker i dag. Det er klart. Ja, konkurrencen er jo massiv. Der skal nok være nogen, der vil ofre endnu mere end en selv som regel. Ikke? Sådan er det jo altid. Så man bliver nødt til at være en barbar, hvad det angår, og virkelig gå til det. Hvad hedder det, hvis vi kigger lidt imod det her oprykningsspil, I skal til at spille? Det er nogle rimelig uhyggelige hold, vi her på TV Fritid skal se jer spille mod på Sofie Road i løbet af sæsonen. Sådan frygtparameteret for, at I bliver kørt over nogle af de hold, nu tænker jeg på sådan hold som Brøndshøj for eksempel, og sådan noget. Er det en frygtscenarie i jeres hoved, eller tror I, at I faktisk kan... I har niveauet til at i hvert fald at være med? Altså, vi er ikke i tvivl om, at vi godt kan være med. Men jeg tænker, at den her række med 8 hold, den bliver meget lige. Jeg tror ikke, der er nogen, der bare stikker af. Vi er så heldige, at vi har 3 point mere over. Og vi har Frederikssund i den første kamp hjemme. Og så slutter vi hjemme mod Ringkøbing også, så det ser rimelig fornuftigt ud. Men vi kan ikke sige, hvad det er. Nu er der VU også vores ven, så vi kan jo godt gå og kigge lidt på de andre kampe. Og nu har jeg har en del forbindelser, så jeg kan jo godt få nogle kampe også. Så det bliver mega spændende, men altså vi alle 8 hold går jo efter rykker, og det vil også være tosset andet, når man er i oprykningsspillet. Men jeg tænker, at det eneste hold, som vil få det svært, det er faktisk Odder. Det er også fordi, der er lidt kur på tråden dernede, og efter de har skiftet træner, og så fået ham fra Kjellerup, som ikke var en kæmpe succes, så kører det ikke dernede, men jeg ved det ikke. Altså det er svært at forudsige, men jeg ved i hvert fald, at vi går efter at få en af de 3 oprykningspladser. Ja, Søren, kan du ikke lige fortælle lidt omkring de her hold, I skal over og møde? Der er jo en masse sådan veteranspillere, der render rundt, tidligere divisionsspillere osv., der render rundt på de her hold, specielt nogle af de her københavnerhold. Hvad er dine sådan forventninger til at møde så gode klubber i virkeligheden i Danmarks niveau, regi? Jamen for det første er det fedt, fordi jeg har selv været over på Tingbjerg Ground og spille i Brøndshøj. Det glæder mig mega meget til. Og nu siger du godt nok veteranspillere og tidligere divisions, men det er jo altså... Det er også op fra næsten øverste hylde, ikke også? I hvert fald i Brøndshøj og Varte, og vi har jo også selv nogen fra Jammerbugt, som har spillet første division. Ikke så lang tid, men de har stadig været med. Men det bliver mega fedt at komme til Holbæk også. Og nu skal vi er faktisk ved at se, om vi kan arrangere, at vi kan komme til at flyve til en eller to af kampene. Og så kigger vi også lidt ind i, at vi skal have det sejl med færgen dernede, fordi det giver god mening i forhold til spillerne med restitution og sådan noget. Så det er sådan nogle helt andre parametre, vi kigger ind i. Også med mad og sådan nogle ting, som vi så har fået Bo Sink lidt med ind over, hvordan de gjorde det op i Jammerbugt. Så vi kopierer lidt af det, at de har gjort, dengang de var i divisionerne. Selvom de her lange ture her, hvordan mentalt... Har du det først og fremmest, men også spillerne, når man skal sådan ud på de her lange søndagsture til Nordsjælland og sådan noget? Altså Frederikssund, det er jo helt vildt langt væk. Jeg ved godt, hvis man er på en færge, kan man nok reducere det, men hvis man skulle køre det over, så ville det jo tage 5-6 timer herfra nærmest, ikke? Altså, det tager lang tid. Jeg tror nærmest, det tager nærmest 3 timer fra hvor jeg kommer fra, nærmest til Frederikssund. Det ved jeg, fordi mine forældre har venner i Frederikssund. Så der har jeg, så det tager 3 timer fra Vejle til, jeg tror, det plejer at tage 2 timer fra Vejle til Aalborg. Så cirka 5 timers tur. En bus, så er det en langt tur. Det ved Lasse også som spiller. Han har nok også kørt en del kilometer, men det er bare en mental udfordring. Og hvis man ikke er klar til det, hvis man ikke har forventningsafstemme med sig selv, eller i hvert fald også derhjemme, for der skal bruges rigtig meget tid på det. Men det er det, vi forsøger sådan at korte lidt ned, og gøre turene lidt mere spiselige. Men det er jo klart, at hvis man vinder, så er det ikke noget problem, når man skal hjem. Men det bedste eksempel, jeg havde, det var, at vi var i 2. division, skal til på Østerbro Stadion en onsdag aften, spille mod B93, som bare kører afsted i 2. division, og vi er ved at rykke ned. Og vi tænker, at vi får en kæmpe lusingt over. Så starter vi ud med, at de klæder om, og så de nye strømper, de er alt for små. Så er vi nødt til at låne nogle strømper, og der var mega panik, og så tænker man, det går helt galt. Så vinder vi 3-1.
derovre. Og så var vi så kun 1 point for ikke at rykke ned i anden division. Men turen derhjemme til Aalborg deroverfra, det var helt fantastisk. Mm. Vi var på McDonald's og alt muligt. Og solen begyndte at skinne, og altså, det var lige før, at ja, man knep en lille tår, men det var en vanvittig fed tur, så vi glæder os jo mega meget til de her ture. Mm-hmm. Ja, for det er jo lidt det. Det kan både være lige så nederen, det kan være, hvis man taber 3-0, også som spiller. Jeg kan i hvert fald selv huske nogle af de gange, jeg har været i København og spillet fodbold. Og der har det jo været sådan noget med, at hvis man har fået 10 minutter på banen eller sådan noget, ikke? For man har rejst i 6 timer i alt og har forberedt sig mentalt dagen før ugen op til, det kan nogle gange blive sådan helt meningsløst på en mærkelig måde, ikke? Når man ikke rigtig får spilletid. Hvordan hjælper du spillerne i sådan en situation? Hvad gør I for, at de her spillere, der så måske sidder på bænken sådan en dag og ikke kommer ind og spille, at de ligesom også er med mentalt med holdet og sådan noget? Hvordan gør man det? Men der må jeg bare sige, at nu tænker jeg også sådan en som Kasper Stiller, han er også rigtig god til det her mandskabspleje. Der er jo ligesom forventninger så afstemt, at man jo godt ved, hvem der måske starter inden, og hvem der spiller oftest. Og så skal man jo ligesom fortælle dem, der sidder på bænken, at i dag der kan du risikere måske kun at få 20 minutter, og så kan man så sige, jamen er du tilfreds med det? Nej, det er han ikke, men vil du gerne med? Ja, det vil jeg gerne. Men så er det den præmisse. Og det er også det, nu har jeg taget fordrag med Nicolaj Jakobsen, det er også det, han fortalte, han spiller, at du er godt nok nummer 27, men du er vigtig, fordi når du kommer ind, så skal du gøre sådan. Og det har Nicolaj og Polle, især Polle, været rigtig gode til at forklare dem, for der er altid nogen, der lige skal samles op. Og man kan jo ikke love nogen, at de kommer ind, og det er jo bare svært, især Når der er mange dygtige spillere i en trup, og som Lasse også kan mærke nu, at det gør også noget ved træningsmiljøet, det bliver bedre, men det er edderrødme svært for træneren at skal sætte 11, fordi der er mange flere, der gerne vil starte ind. Men det er jo sådan ligesom at få snakket tingene igennem, og sådan er det også med arbejde, altså, men ligesom, hvad er det, jeg forventer af dig, og hvad er det, du kan forvente af mig? Og så hvis det klinger sådan rimelig godt, så tænker jeg, så lykkes det også, og jeg tænker også, det er derfor, vi har haft god succes her i sidste par år. Og til sådan alle Vejgaard-fansene, der ser med her, alle de, der følger holdet, hvad for nogle kampe kan man så... hvad er de første kampe, man kan se frem til? Store kampe her på hjemmebane? Altså, den første kamp er jo hjemme mod Frederikssund ude på kunst ude i Gistrup. Det er jo ikke mega sexet. Nej, ja, det ved jeg også godt, de har sagt. Der gider ikke filmen, men det bliver nødt til. men ellers så er det... Jamen, jeg tror bare, alle kampe bliver spændende. Mm-hmm. Men Holbæk er varet til... ja, Brøndshøj, det er klart. Det er nok der, hvor man gerne vil se det. Hvad fornemmelse sidder du med, Lasse, når du kigger på Vejgaard og de hold, de skal op mod? Tror du, at de kan klare det, eller tror du, det bliver endnu en af de, der lige vil være næsten, og så er der depression i en måned i sommerferien eller sådan noget? Hvad tror du, der kommer til at ske? Jamen, først og fremmest så tror jeg, det bliver en god oplevelse for hele truppen. Jeg husker også de lange udebaneture. Men når man var afsted som et hold, så var det lidt som om, at det blev lidt en hyggelig tur også. Altså, man var afsted sammen. Vi sad alle sammen i den samme bus i 5 timer, så det var ikke rigtig noget, man gør noget ved. Så jeg tror først og fremmest, at det bliver en god oplevelse for spilleren de lange ture. Jeg tror ikke... Ja, selvfølgelig kan det være langt, men jeg tror ikke, det bliver ikke det, der kommer til at være mest træls. Det bliver nok et nederlag, der er mest træls. Men jeg har ikke så stort kendskab til de sjællandske hold, faktisk. Så jeg må være lidt svar skyldig her, hvordan jeg forventer, at det kommer til at gå for Vejgaard. Så jeg har ikke den store kendskab til så mange af de sjællandske hold. Okay, jamen så lad os bare lade den ligge der. Og så fokusere lidt på jeres, for I skal i det her sådan nedrykningsspil her, og der er mange nedrykkere sat ud til, eller potentielle nedrykkere i det her spil her. Jamen det ligner det. Altså jeg har ikke helt... forstået den måde, det foregår på. Men jeg kan se, at vi er jo 8 hold i vores pulje, og der er en streg, der skiller i midten af de 4, så det ser ud som om, at der er enten 4, der skal ud og spille om det, eller altså om at rykke ned, eller 4 hold, der rører direkte ned. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan det foregår, men jeg synes, at det ser lidt tæt ud og lidt skræmmende, faktisk. Men som jeg også sagde tidligere, så føler jeg, vi er et forbedret hold, og nu skal vi så ikke møde Odd og Vejgaard. Så jeg synes, at de hold, der er i puljen nu, at det er ikke nogen, vi går og skræmt af. Altså, jeg føler, at alle hold kan slå alle. Og som jeg sagde, jeg synes, vi virker forbedret og har en stærkere trup. Så jeg har en god fornemmelse om, vi faktisk kommer til at klare det godt her den næste halv sæson. At det ikke bliver vores kamp, om det så er 4 hold, der ryger ned, så føler jeg ikke, at vi bliver en del af den kamp. Det håber jeg i hvert fald ikke. Det forudser jeg ikke.
Og så tænker jeg, at vi kan ret fokus mod det hold, der ikke rigtig er repræsenteret her, men som jo også spiller i Danmarksserien, og som vi også filmer rigtig meget her på TV Fritid. Og vi er sikkert også skal ud og se spille nogle kampe, nemlig AaB's Danmarksseriehold. Og den store nyhed lige præcis med Danmarksseriehold er jo, at Jonas Gyldstad er blevet rykket op på førsteholdet ude i AaB. Kan ikke få en kommentar fra jer? Hvad med, du starter, Søren? Hvad tænker du om, at Gyldstad han formår at gøre det her, som Victor Raffaelli i sidste program mente var umuligt? Og nu Victor, han er også god til at ikke at ramme rigtigt, nogle gange i hvert fald. Men jeg synes jo, det er mega flot. Altså, det viser jo bare, at det stadig godt kan lade sig gøre, at man kom ned fra Danmarksserien og så kom op på øverste hylde. Men jeg vil så også sige, at Jonas har også gjort det mega godt, siden han kom ud til AaB ved en tilfældighed, kunne jeg læse. Men det er jo bare fedt, at drømmen lever, og sådan en som Lasse her og vores egen Lasse Jensen, at det kan godt lade sig gøre, hvis man har det rigtige mindset, og man selvfølgelig spiller nogle gode kampe. Men altså, det er mega fedt, det er det. Nu har du rendt rundt og spillet futsal med ham. Ja. Så får man lidt den der følelse af, at man er på bølgelængde, eller man er sådan nogenlunde på niveau, når man render og spiller sammen. Når han kan gøre det, kan du så også gøre det, tænker du? Det synes jeg er et svært spørgsmål. Jeg vil selv altid mene, at jeg godt vil kunne gøre det. Altså, jeg føler, at sådan... Jeg føler ikke, der er lang vej i hvert fald. Jeg føler... Ja, så nu har jeg jo spillet med ham, og jeg synes, at Jonas han er jo klart den bedst udendørs fodboldspiller, vil jeg mene, på grund af hans størrelse. Han har en rigtig fin teknik faktisk for at være midterforsvar, men udendørs der er han klart stærkere. Jeg føler, når jeg har spillet over for ham, jeg har lagt over for ham, når vi har spillet mod AaB, og der kan jeg også mærke, hvor god han er. Så jeg kan godt mærke, at han er egentlig bedre, jeg har spillet mod i Danmarksserien. Så er midterforsvar, hvis ikke den bedste faktisk, når jeg ligger over for ham. Så jeg synes også... Jeg vil så også give ham altså det cadeau, at altså han har virkelig også gjort det godt. Det synes jeg. Mm-hmm. Så jeg tror I, han kommer til at få succes på AaB's hold? Bliver han sådan integreret, tror jeg? Tror I, han er sådan en, man kommer til at se spille en 5-10 kampe her i løbet af det næste halvår? Eller? Det tror jeg ikke, desværre, fordi de ligger i sådan en situation, som de gør nu. Så det vil også så være at kaste ham for løverne, men det håber jeg, at de gør noget, fordi der skal ske noget. Nu er jeg ikke lige selv AaB-fan, men jeg synes godt nok, at der er langt op til en redning for dem. Og det er mega ærgerligt for Aalborg By, hvis der er, de skal ned og spille første division. Det må jeg bare sige. Men jeg håber da, at han får chancen, fordi jeg synes da også... Det er bare nogle store spillere, han op imod, ikke? Også, der kommer hjem fra udlandet og sådan noget. Og han kommer fra Norge, og så kommer han fra deres Danmarksserie. Altså, men jeg håber, at Hamren han vågner op, og så måske giver ham chancen. Og nu så jeg jo lige, at Halskær var blevet solgt. Ja. Og jeg har læst også det med de interne problemer, der var i truppen, om at de blandt andet godt gør at spille med tremandsforsvar. At det vil de spillerne hellere med wingbacks, og der ser jeg faktisk, hvis Jonas udvikler sig og gør det godt til træning, så ser jeg faktisk en fin mulighed for, at han kommer til at få spilletid som en af de her stopper, fordi han netop også er venstrebenet. Mm-hmm. Han har jo allerede den fysiske størrelse til at kunne spille med på Superliga-niveau. Og man så lige mærker, når han træner og mærker intensiteten og hvor hurtigt det egentlig går, så tror jeg, at hvis det går godt for ham, så tror jeg godt, at man kan se ham spille nogle kampe her i foråret. Han kommer jo også fra 3-5-2, altså fra Danmarksserien. Der spillede de også med 3 nede bagved, hvor de, altså Knudsen og Oliver og så Søren V, altså det var virkelig stærkt forsvar. Ja, for hvad betydning tror I, det kommer til at få for AaB's Danmarksserieholdet, at han forsvinder? Kan det her projekt, der ligesom er bygget op, det er jo et hold, vi ved, der er rigtig, rigtig mange spillere, der kommer ind og ud af det hold hele tiden. Og det ser vi også i løbet af sæsonen, at de har vildt mange spillere, der ligesom de spiller en kamp i hister her fra deres U19-hold eller noget i den stil. Så tror jeg, det får en stor betydning, at Skyld stadig er der. Nu var han, måske kan vi godt sige, deres bedste spiller. Det tror jeg er fair at sige. I hvert fald blev i hvert fald deres bedste spiller i løbet af sæsonen. Hvad får det indflydelse? Jamen det får da en indflydelse, hvis det er, at han ikke er med på DS. Men nu har jeg så hørt lidt om, at de bytte rundt på reservehold, eller det der youth-hold, eller hvad nu det hedder, future eller noget. Mm. Men det ved jeg ikke, om det kommer til at ske, men hvis han ikke er med på Danmarkshand, så er det en kæmpe betydning. Og nu kan jeg ikke lige helt finde ud af, med det der Gu også, og Jetsmark om Søren ikke spiller i OV mere, eller hvad han gør, men det har en kæmpe betydning. Mm-hmm. Det har det, helt sikkert. Hvis I lige skulle vælge sådan 3 spillere fra AaB, man skal holde øje med her i løbet af sæsonen, I kan jo lige skifte til os og snakke lidt om, hvad ser I enige med hinanden, men er der nogle spillere, vi skal finde frem og holde øje med? Altså, hvem holder I øje med, når I ser AaB spille? Er der sådan en spiller, I tænker,
inden I ser TV Fritid highlightet, er der så en spiller, I tænker, har han haft en god kamp i dag? Jeg glæder mig til at se, om han har gjort det godt, eller... Jeg holder meget øje med Benedikt, faktisk. Jeg finder også min gode kammerat. Og jeg synes, han har gjort outstanding, faktisk, vil jeg sige. Jeg synes også, det er ærgerligt, at han ikke har fået noget mere træning eller noget mere, en større chance op hos Superligaen, for jeg føler også, at jeg synes sgu, de backs, de nu render rundt med Superligaen, det er jo ikke noget at prale af. Jeg synes, at Bennes tal, statistikker som en højre back, viser ret godt, hvor god en spiller han egentlig er. Så ja, det er en spiller, jeg holder meget øje med, vil jeg sige. Jamen det gør jeg også. Ja. Og det ved jeg også, at der er også andre klubber, og jeg ved ikke, om han har været til prøvetræning nede i Kolding egentlig. Det skulle han i hvert fald have været. Men det forstår jeg heller ikke, at han ikke har... Nu sagde du, at nok Skuldstad måske var deres... Men når Binde han er på hans højeste, så synes jeg, han er klart den bedste spiller. Altså, han er jo vanvittigt hurtig, og så de der indlæg, han... Altså, hvis han har haft Ørnberg, så har Ørnberg scoret 20 mål i måske på et halvår, fordi de er knivskarpe, og han er vanvittigt dygtig. Ja. Men ellers på OB, så var det Skuldstad, man sådan kigger efter, og så... Jamen, Dy, skal vi nævne ham? Vi nævner ham jo altid som sådan den her profil, og så griner folk lidt sådan nogle gange. Og det er faktisk svært lidt nogle gange at forstå det, for jeg synes jo, når man kigger på deres hold, så er der jo meget, der faktisk bliver bygget op på, at han skal have succes. Mm. Han er jo tit ham, der sådan ligesom skal opfinde et eller andet og skabe kampene for dem offensivt. Ja. Men I er måske ikke så varme på Dy mere. Jo, men altså, det er også en spiller, jeg vil nævne. Nu startede jeg bare lige med at nævne Benne, men jeg synes også, at Dy han er også vigtig for dem. Altså, det er jo... nærmest alt offensivt, der går igennem Dy, og så har de så UT. Men jeg føler, at det skal komme for Dy. Så det er ham, der skal lægge aflevering til UT, eller så skal der være Benne, der gør det, eller så skal Dy score et mål. Altså, det er sådan, jeg synes, det er bygget lidt op. Så i den defensive, der vil jeg sige Skuldstad og Benne, men offensivt helt klart Dy. Jeg synes, han skal fremhæves. Vil du have scoret flere mål i UB end UT, eller hvad det har gjort? På det hold, der, tror du? Ja, det tror jeg, det vil jeg mene. Ja. Tror du også det? Ja, nu kender jeg UT, og nu har jeg set på UT mange gange, men jeg har selvfølgelig også set Lasse. Nu skal jeg ikke træde UT over tæerne, men han er også lidt, Lasse også lidt yngre end UT, men han brænder nogen, der er lidt større end Lasse, der er hans træfsikkerhed lidt større end UT i hvert fald. Sådan her som en lidt et alternativt spørgsmål, kunne det være interessant måske lige få jeres holdning til, sådan at vi står her og snakker, måske jeg faktisk bare skal sige det, som det er. Søren her, han har et godt input til os, til hvad vi lige kunne snakke om, og mangler vi et stadion mere her i Aalborg, for at en klub som Maegård for eksempel kan blive en rigtig stor klub og blive en ordentlig divisionsklub, ordentligt, så tænker vi op i første division og sådan noget. Mangler vi så et stadion, det er et sted i byen her? Ja, jeg skulle næsten svare, ja, det er meget, det, ja, men ja, selvfølgelig, det ville være mega fedt, at hvis enten os eller Nørresundby blev divisionsklub på et tidspunkt, så kunne det være fedt at have et sted, som var mega fedt at spille på, med rigtige tilskuerpladser og alle de her ting her, men jeg tror godt, Lasse og jeg, og i hvert fald nok mig, som er lidt ældre, vi godt ved, at der skal rigtig meget til, og rigtig mange penge til, for at kunne gøre den og skabe den drøm, og mange ressourcer, så lige nu er det lidt urealistisk, men på sigt
kunne det være fedt, men jeg vil sørge heller lige have, at vi har et divisionshold mere i Aalborg, og selvfølgelig vil jeg helst have, at det er den klub, jeg er i, det er klart, og så kan Nørre Sundby følge efter der, fordi ja. Der er også noget godt i gang, men jeg synes lige, vi skal kunne kravle før. Så det er sådan en San Siro-model, I er ude i, hvor at, vi har sådan Inter Milan og AC Milan her, der sådan deler et stadion hernede i byen. Jeg tror, vi bliver nødt til at skulle slå os sammen, hvis det var, at vi skal derop, hvor AaB også er. Ja. Fordi selvom Aalborg er en stor by, så er den ikke så stor igen. Wow. Så, ja. Jamen det er det. Vi må gøre noget for at vokse byen større i første omgang, ja. Sådan at der på en eller anden måde er incitamentet og pengene til at realisere de her, den her store divisionsklub her. Mm. NFB Vejgaard, lyder det godt? Det lyder måske ikke så godt. Nej, ikke nogen søger, men jeg tror bare, at det er måske også en måde at få det gjort på, fordi der er rigtig mange dygtige mennesker over i Nørre Sundby, og det er der også i Vejgaard, men det er jo på frivillige hænder, det hele. Mm. Og så skal vi, fordi vi skal sælge Ørnberg til mange, mange millioner, hvis det er. Så skal han i hvert fald score mange mål. Så kan det måske godt lade sig gøre. Hvor meget af tiden går egentlig med sådan at få ven og dreje hver en mønt i det job, du har, altså i forhold til at få pengene til at køre rundt? Fordi der er jo selvfølgelig nogle penge i sådan en klub som Vejgaard, men der er jo ikke mange penge i en klub som Vejgaard. Så hvor meget af tiden går egentlig med at tænke økonomi, og hvad kan lade sig gøre, og ikke kan lade sig gøre? Er det der, alle samtaler starter? Jamen det er det. Hvad er det, vi gerne vil, og hvad vil vi gerne have, og så har vi råd til det? Nej, det har vi ikke. Så må vi finde ud af, hvordan vi finder pengene, fordi at, det har også lige snakket med, eller fortalt, eller sagt til Lasse også, at Nørre Sundby har en rigtig fin økonomi og et godt fundament. Det har vi også, men der er bare nogle andre parametre. Vi slås jo med, at vi ikke kan få etableret en kunstbane, selvom vi har, der skal bare et ja til fra nogle mennesker. Men det er, fordi de hellere vil have flere grønne områder i Vejgaard. Og det kan ikke lade sig gøre nu. Så det er ikke pengene, der mangler, men det er bare nogle beslutninger i hvert fald. Men penge er jo bare et issue. Fordi der går også en rygte om, jamen får Lasse noget for at spille over i Nørre Sundby, får de noget for at spille i Vejgaard. Og det er sådan en virkelig dum ting. Fordi at man går og spekulerer i noget, som måske ikke er rigtigt også. Mm. Og det er lidt ærgerligt, men ja, penge er et issue, det er det. Ja, ja. Jamen, her til sidst, der tænker jeg, at vi ligesom introducerer en lille quiz til jer, for lige at teste jeres hukommelse og jeres viden her fra det sidste sådan halvanden år tilbage. Mm. I hvert fald den tid, hvor vi her på TV Fritid, vi har fulgt jeres hold. Så er I klar på sådan en lille nordjysk lokalfodboldsquiz her? Er der noget på spil? Jamen det er jo det, vi lige skal finde ud af her til at starte med. Det kunne jo være sådan noget med 10 armbøjninger på gulvet til taberen, eller sådan noget. Sådan en ydmygende, men det er gratis sagt. Det er så. Retten. Vi spiller ja, jeg også, det er og så når Lasse han må drikke øl igen, så hvis jeg taber, så giver jeg en øl over på Old Trafford. Er det okay? Ja, det er okay. Så må jeg give dig en øl på en øl. Ja, det er orden. Det er godt. Jamen, og så skal lige sige, I får, det er jo den, der har flest point, når man er slut. I får kun ét svarmulighed til hver spørgsmål, tænker jeg. Bare fordi, at så trækker quizzen ikke ud i uendeligheder. Fordi det bliver lidt obskurt, om I kan svare på jeres spørgsmål eller ej. Nå. Den sidste kamp, der blev spillet mellem jeres to hold, altså Vejgaard og NFB. Hvem scorer kampens første mål i den kamp? Det gør Emil Korsgaard for os. I sidste kamp? Ja, det er ikke over jer. Jo, det er over ved os. Og I scorer efter sådan 5 minutter eller så. Jeg mener, det er Emil Korsgaard, der lige lopper den over. Det er kampen for inden. Det er ikke. Ja, det er ja. Så. Er sidste kamp på Vejgaard? Hjemmebane? Nej, okay. På NFB. What? Vinder vi 2-1 der? Den har jeg godt. Har du budet? Nej, hvis det ikke er, så jeg tror, jeg skruer på straffespark i den kamp. Hvis det er den, der ender 2-1. Mm-hmm. Men er det den, der er den sidste kamp? Er det det? Det tror jeg, det er. Så skal jeg tænke hurtigt. Hvem scorer? Har du en bud? Han har gættet så på min korsbord, så han er ude. Nej. Var det Storvang? Nej, det var Peter Højgaard. Det er rigtigt, på hovedstød. På hovedstød. Åh, oh, det er rigtigt. I starten af kampen, hvor han løber til forreste stolpe. Nå, så er det... Oh, shit. Hvor jeg faktisk står og skal dække forreste. Ja. Og så er det Jonas, der scorer nummer 2. Det er dobbelt Højgaards. Det er nemlig rigtigt. Det er dobbelt Højgaard den dag. Ja. Nå, vi hopper lidt i tid her. Vi skal tilbage i 2021 til 7. november, hvor Vejgaard møder AaB på deres kundegårdsbane til den sidste kamp. Hvad ender den kamp mellem Vejgaard og AaB ude på AaB's
kunstgræsbane. 1-0 til Vejgaard. Jonas Højgaard målscorer. Det er rigtigt. Det point her til Søren Andersen. Der skal man være hurtig til, ja, at bosse ind og sige, jeg har svaret. Det er i orden. Ja, næste spørgsmål. I 2021 i foråret, nej, 2022 i foråret, havde AaB's Danmarksserie hentet en spiller, der havde spillet for Crystal Palace. Hvem er den spiller? Det er Bryan Fenwick. Det er også rigtigt. Det er rigtigt. Står der 1-1? Klar til næste spørgsmål. Ja. Sidste kamp mellem Nørresundby, eller sidste kamp i sæsonen, sidste år i foråret, der møder Nørresundby AaB på hjemmebane. Og Mads Kålund, han laver et selvmål til at starte med. Hvem ligger indlægget, der resulterer i det her selvmål her? Hvordan har du set, det var? Det er sidste sommerkampen, så det er, den, det er, ja, den, det havde været den 18.6.2022. I taber 3-0 eller sådan noget, rigtigt? Jo, I taber i hvert fald ret stort. Jeg tror, det er Dy. Der ligger indlægget? Ja. Det er det ikke. Nej. Jeg tror, det er Benne. Hvis jeg siger det på et hjørnespark, kan du så gætte, hvem det er? Det er ikke Benne, men du får ikke pointet, men kan du gætte, hvem det er, der, hvis jeg siger det på et hjørnespark? Hvem er der sparker hjørnespark? Det gør jeg. HB. Er det Mini? Ja, sgu Mini, ja. Nej. Nå, jeg tror faktisk, han var ikke skadet i det. Nej, det var han ikke, nej, faktisk. Nej. Nå. Men det bonusspørgsmål, jeg så lige valgte at lave, det er, hvad blev det samme resultatet til sidst? 3-0. Ja, det gjorde det. Det er rigtigt. Ja. Så en lille lead her til sidste spørgsmål. Se om du kan draw den her. Ja. Når Sundby, de spiller mod Odder på hjemmebane her i november, 7. november. Hvad endte den kamp? Den er 4-0 til Sundby. Det er rigtigt. Men hvem scorer første mål, Lasse? Det gør han. Det gør jeg. Ja, det gør du nemlig. Det er rigtigt. Det gør jeg. Og så tror jeg også, at de laver et selvmål, faktisk. Ja. Og så scorer Vingo og Jakob Clausen, ja, scorer til sidst. Ja. Til sidste mål. Vingo scorer det tredje. Selvmål, er det der, hvor han hælder den over? Det er der, hvor der vores keeper laver langt udspark, og så kommer jeg løbende i pres, og så løber de sådan mod hinanden keeperen, og så hætter han den over keeperen, og så løber han ned i mål. Ja, det var en fed kamp. Ja. Det var en rigtig fed kamp. Ja, fortæl lige om det her til allersidst. Hvordan var det at simpelthen det her hold her? Fordi altså, Odder har jo på mange måder været topholdet sammen med jer, og vi kan også sige, at vi har været rigtig imponeret over Odder mange gange med Truelsen op foran, og hvem de ellers har i det her sindssyge angreb. De her tre folk, de har, der bare kan lave så mange chancer sammen i alle kampe. Jamen, jeg vil faktisk sige, at når vi har mødt Odder, så synes jeg næsten, det har været det bedste spillende hold. Er måske ikke det bedste hold til at skaffe resultater, men jo, det har de så også været gode til, men jeg synes, det er et rigtig farligt spillende hold. Altså, jeg synes, den måde, de fandt hinanden på og foran og sådan der, så vi var faktisk bange for den kamp, fordi vi havde været i en dårlig stime, så vi tænkte, nu skulle vi ud og køre os midt over. Mm-hmm. Og så ender det jo så med lige pludselig, at ja, vi får en tidlig scoring, og så kommer det selvmål, og så står der 2-0 lige pludselig. Mm-hmm. Og på hjemmebane, og jeg mindes også, det var en sommerdag, så mm-hmm, der var godt været. Ja, så jeg tror, at der var lidt magisk stemning ude i Nørresundby. Og var det efter skiftet med Henrik? Ja, det mener jeg. Jo, der var Flemming taget over. Ja. Ja, så endte det jo med en 4-0 sejr. Det var en fed dag, kan jeg huske det om. Det var også, der var godt gang ind efter, så der var alle glade. Klubben, hele klubben var glad. Så det var. Jamen, det forstår man også. Ja, så de kampe, det er de fedeste på hjemmebane. Der synes jeg, der er nogle magiske dage på NFB. Jamen sådan helt her til sidst, tak fordi I vil være med i programmet. Og jeg synes, det har været ja, det har været super godt at få lidt indsigter, og det bliver jo bare spændende at se, hvordan at det næste halvår det forløber sig for jer begge to. Jeg tænker, der er sket meget med jer om 6 måneder, og med de vigtige kampe, I begge to står for. Selvfølgelig både med nedrykning, men også Sundby, om du kan hjælpe dem med at undgå det, og selvfølgelig om I kan komme i 3. division. Og hjælpe os med at skaffe de rettigheder, så vi kan blive ved med at følge jer. Det er din primære opgave, Søren Andersen, her til fritidssammenhæng. Jeg skal sige det til spillerne nu. Ja, det er godt. Det er godt. Jamen, tak fordi I vil være med. Og I kan selvfølgelig se meget mere her på TV Fritid inde på vores YouTube-kanal. Og man kan gå ned og abonnere nedenunder, eller subscribe til os og like, som Søren altid gør, når der kommer highlights op. Han er den første til at ind og like dem, og det hjælper algoritmen og hjælper vores videoer. Så det kan I også gøre. Så ja, tak fordi I fulgte med. Mit navn er selvfølgelig Christian Vestergaard Christensen her fra TV Fritid.
scoret her. Det gør han. Der står 2-1. Så er Lasse Ørnberg afsted. Og han. Der er mål. 1-0. Lasse Ørnberg fantastisk godt dribblet. Der er Lasse Ørnberg. Og han fortsætter altså sin målstime. Den her gang var det Lasse Ørnberg. Ja. Ja, det var showtime.